Fejlfarvet, ubehøvlet, idiotisk, psykotisk, BMW-kørende dansker. Og så har jeg så fundet ud af, at jeg har været på bøssebar sammen med min gamle tysklærer. Der er ikke nogen, der vil have test frivilligt. Super, det er så lige holde en øl med de store hænder over. Det er jo bare en akademifest. Jeg vil ikke slås, men du slås. Pisse på en bil og smadre forbundet og redde vildt, vi skal have. Og det er bare sådan noget, jeg gør, fordi det er pisse fedt. Og så har jeg ikke nogen mulighed for at fyre mit danskhus af, når det bare er fyldt op med piger over det hele. Den dag jeg kom i puberteten, så skulle mine kugler falde et ekstra langt stykke. Min tør en fucking svans. Hvorfor fanden har de lavet peberspray? Og så ikke noget salgspray. Det skulle så lige være min pik. Det er ikke kun kvinder, der bliver usioneret. Du har fået AIDS. Vi mænd er også klar, men ikke rigtig piger. Min seksuelle debut kan på mange måder sammenlignes med teorierne om verdens undergang. Det kommer aldrig til at ske. Jeg regner ikke med sådan at blive voldtaget i sådan. Hvis det gjorde, ville minimum en dø. Hvor er min skøbbeskø? Jeg havde en kammerat, som... Eller kammerat. Jeg ender altid i damens ungtøj. Jeg kan love jer for, at han var ikke slap de somre, vi var alene sammen i sommerhuset. Noget til min farmor, hun tror stadigvæk, at jeg laver noget med en hvid han og en kanin. Så...